Here we got Låsby skole. My school, maybe not your school, but our school. The library. The school is in departments. The school have a cafeteria. Let's take a look. Hvorfor er der en skole i Låsby? Hvorfor der er en skole i Låsby? Der skal vi langt tilbage i historien, tænker jeg. Der har været skole altid, fordi det var der i gamle dage i alle landsbyer. Så efterhånden som byen bliver større, så bliver skolerne selvfølgelig også større. Og i 64, tror jeg det er, der bliver den første skole bygget. Det er den røde bygning, der ligger herovre. Hvor kommer de fra? De kommer primært fra selve Låsby by, men der er selvfølgelig også nogen, der bor ude omkring i landdistrikterne på gårde og sådan, og de hører så også til det her skole. Distrikt kalder man det. Okay, er der andre end elever og lærere, der bruger skolen? Der er masser. Der er alt det, vi kalder fritidsbrugere. Det er dem, der er nogle kvinder, der går til yoga. Der er nogen, der bruger gymnastiksalen til dans og til idræt og til gymnastik osv. Og kantinen bliver vældig meget brugt. Så der er folk udefra, der kommer ind og bruger de lokaler, der er på skole. Hvad tror du, der sker med Låsby, hvis skolen lukker? Det vil være synd for Låsby, fordi så bliver det sådan en død by, som har svært ved at holde sammen på sine beboere, tror jeg. Fordi det, at der er en skole, betyder, at der på en eller anden måde er et fællesskab. Hvad tror du, der vil have betydning for børnehaverne, hvis skolen lukkede? Hvis Låsby skole lukkes, og jeg tror, at der er mange mennesker, der ikke kan flytte til byen, så vil vi også få færre børn. Ja. Vil det så være besvær, hvis alle dem udefra kom ind til den her børnehave, så skulle til en anden skole? Eller? Ja, det ville jo være for forældrene, hvis de skulle køre flere forskellige steder hen. Ja. Så det vil gøre det lidt besværligt for alle bare. Der mangler på skolen. Jeg synes, at vi mangler nogle større klasselokaler. Så siger jeg 31, så er måske nogle af klasselokalerne en lille smule små. Ja. Men det hedder, mangler ting til afdelingen. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Hvad synes I om klassen? Nogle gange er drengene lidt for barnlige, men ellers er det almindeligt. Synes I, der mangler farver i klassen? Ja, det er noget kedeligt nu. Ja. Ej. Okay, det er godt. Hvordan farver, altså, hvad vil I gerne have, der bliver mere interessant i klassen? Vi vil ikke have, at det er sådan en kedelig hvid farve. Det skal sgu da bare... Så skrigende pink og... Nej, ikke sådan noget. Ikke sådan noget. Bare lidt flere farver i plakater. Synes I, der mangler noget i afdelingen? Ja, flere hyggebog. Hvad synes I så om skolen? Den er dejlig. Den er god. Ja. Sød. Rigtig god. Og Nico har maleri. Nico har maleri. Mikkel, han er her. Thank you.